Så er der vælgermøde i den allernordligste kommune. Tredje og sidste part er nu i gang. De næste 45 minutter er det vælgernes spørgsmål, der er udgangspunkt i den næste kommende 45 minutters tid. Frederik Petersen, som bor i Uummannaq, har følgende spørgsmål. I Avannaat Kommune er der alt for mange byer, og der er kun én by, der bliver fokuseret på i Ilulissat, og de andre kommuner bliver negligeret. Hvem vil arbejde for Uummannaq, Uparnavik, og kommunerne nordover? Hvem vil arbejde for de kommuner? Jeres kommune har nu eksisteret i knap 3 år, og der ytres ønske om, at den deles op i 2. Hvem vil være med til at dele den i 2? Nej har markeret sig. Tak for spørgsmålet. Storkommunerne skal deles op igen. Nærdemokratiet er blevet mindre. Netop derfor skal de deles op i 2. Vi har her årsager til, det er sket. Der er alt for langt til borgerne, fra administrationen, fra folkevalgte. Der er alt for meget negativ input. Der er mange, der ikke vil have, at Ilulissat er en del af udviklingen, og omvendt er der andre byer, der ikke ønsker en positiv tilgang til de andre byer, men i Ilulissat Qaanaaq for eksempel, der er der jo få indbyggere. Og i forhold til altså i de 2 byer, så er der så mange mennesker, og i forhold til antallet af personer, så skal der være produktionsanlæg i begge områder. Og ja, men her det, der er tale om her, det er Qasiussuaq Kommune blev delt op. BDO i 2016, og den rapport kunne man se, at det kommer til at koste 15,4 millioner, hvis den deles op i 2. Og derudover vil der være 10 millioner kroner årlige udgifter, hvis det er den nordlige kommune deles op i 2. Og derfor er spørgsmålet, er der råd til det? Demokraterne, vi mener slet ikke, at det er rettidigt, at den skal deles op i 2. I forbindelse med videreudviklingen af kommunen, jeg vil meget gerne sige imod, at det ikke alt passer altså ikke, at det kun er Ilulissat, der bliver videreudviklet. Fordi at Ilulissat er i gang med en udvikling allerede i sin tid, da det var Qasiussuaq Kommune. Og nu er kommunen så også i gang med at videreudvikle netop det område, der allerede var i udvikling. Derfor kan man ikke se særskilt på, at det kun er Ilulissat, der er i udvikling. Men vi er nødt til at fokusere på, at de midler og de kræfter, vi har, det skal spredes ud til alle kommuner og bygder og bosteder. Vi har rigtig, rigtig mange styrker, også viljen uden for Ilulissat, og vi skal være bedre til at danne grundlag for, at det videreudvikles. Altså, så I skal ikke deles op i 2 kommuner, skal I forstå det sådan? Ja, jeg vil gerne lige se, altså skal I dele op. Jeg har noget meget vigtigt, jeg meget gerne vil sige det her. Jeg håber, du giver mig mulighed for det her om et øjeblik. Ja, jeg skal lige her sige, hvis vi skal helst muligt give korte, klare svar. Qasiussuaq skal kommunen deles op i 2. Ilulissat skal være en kommune, og resten kan være en anden, skal være en anden af Uummannaq og Uparnavik og Qaanaaq. Skal de deles op? I 2017 så sagde vi fra Qasiussuaq ganske tydeligt og klart, at vi vil etablere en og samme kommune.
Jeg mener, at det er en centralisering af de forskellige områder og de forskellige regioner, at man nu begynder at pege fingre af hinanden, at man vil skilles fra den ene kommune og den anden by eller den ene. Og jeg er nødt til at tænke på, og også at komme her ind på og sige, at hvis det er, at vi skal påtænke os, at vi skal ændre nogle strukturer, så er vi nødt til at tænke på, hvordan vi selv som medejere, som medborgere, også selv, uanset hvor vi er placeret, at det er utrolig vigtigt, at man har en stemme til ligesom at være med til at strukturere kommunen. Ja, her der taler om det i forhold til Ilulissat udvikling af Ilulissat, det skal man ikke kun pege på, at Ilulissat kun er det eneste sted, der udvikler sig. Ilulissat udvikler sig, det gjorde den allerede, der var Qasuit kommune. Vi skal ikke deles op i grupper. Vi skal være en og samlet kommune. Tak. Ja, I vil ikke skilles, I vil ikke have en opdeling af kommunerne. For at der skal være en bedre og billigere service for borgerne, for eksempel fra Siorbaluk til en anden bygd, så kan man jo se, at der er 4 bygder. Det er fuldstændig korrekt. Det er helt rigtigt anskuet, at det kun er Ilulissat, der er fokus på udgangspunkter. De steder, hvor der er 20 mennesker i hver bosted, er der ikke en eneste sted, hvor der er blevet bygget nye boligbyggerier. Der er ikke engang havneanlæg i nogle områder. Der er ikke engang børneinstitutioner. Der er nogle områder, hvor der ikke engang er en butik. Qaanaaq har ikke deres egen butik. De har ikke deres egen butik i Qaanaaqs bygder. Hvad vi gør, er, at vi har allerede sagt fra Naleraq, som ikke er til at misforstå. Vi skal ikke have en topstyring, men vi har sagt, alle har set, der inden for de sidste 13 år i forhold til kommuneopdeling, der har det ikke været en succes, og derfor er vi nødt til også at gøre, at der er mere værdiskabelse af mere værdi. Ilulissat der har jo udviklet sig. Det er ikke kun Ilulissat eller store byer, der skal udvikles. Det skal kunne spredes ud. Ja, men det, der blev spurgt om, det var, om kommunen skulle deles op i 2. Altså, nu hvor det har været Qasuit kommune, og det har blevet Nordgrønland, vil I dele det op? Det var spørgsmålet. Altså i sin tid, Qasuit kommune, det var en meget stor kommune, og derfor blev den delt op. Og Avannaat kommune har nu i 3 år, lige knap over 3 år, påbegyndt sin nye struktur. Lad os lige se tiden an. Lad os lige se tiden an og se om ikke. Der er jo også boligbyggeri, også i Nordgrønland. Der er steder, hvor der er gode udviklinger, der er i gang. 66 millioner bliver for eksempel afsat til Upernavik, og det bliver også brugt til boligbyggeri. Der er altså også udbygning, og der er også samfund, der udvikler sig, og medbestemmelser, og det bliver bedre. Så det vil sige, at I vil ikke dele kommunen op i 2, så I mener ikke, at den skal deles op i 2? Nej, vi siger, at lad os lige se tiden an, at kommunen er lige blevet født, og lad os lige se, hvordan den kan videreudvikle sig. Inuit Ataqatigiit, hvad siger I? Skal vi lige se tiden an, eller skal kommunen deles op i 2 og deles op igen? Ja, først tak for spørgsmålet. Jeg kan godt forstå, at der er folk, der bor nordpå, der tænker netop i de baner, som det er ytret. Det er utroligt vigtigt her i forbindelse med det emne, hvordan styringen har været. Vi kan jo se, hvordan Nordgrønland også, at styringen har været således, at jamen, der er endda nogen i Nordgrønland, der gerne vil dele kommunen op i 2 igen. Men ja, det er også rigtigt, det der blev sagt, det er, at der er nogle midler, der bliver afsat, og det er, ja, der er også nogle udfordringer, også her i den her kommune. Men selvom der er nogle problemer i forhold til boligbyggeri, og som om det virker, at det hele ligger lidt stille i forhold til boligbyggeri, så har vi stadigvæk brug for, og vi vil meget gerne arbejde for, at der kommer en vis aktivitet også. Status er, som den er i dag, og der er nogle problemer, så I vil ikke dele kommunen op. Vi mener fra Inuit Ataqatigiit, og vi prioriterer fra Inuit Ataqatigiit, at der ikke skal deles op i den nuværende kommunestruktur. Vi skal prioritere, og det er det, vi skal arbejde ud fra. Ja, det var et spørgsmål uden for Ilulissat, en borger uden for Ilulissat, og nu
videre til næste spørgsmål. I får et spørgsmål i forhold til en beboer i Upernavik. Jan Kleismith, i forhold til teknisk område, i forhold til arealtildeling, og så har man nogle muligheder for at ansøge, og så prøver man at ansøge, så er det jo næsten umuligt at få en arealtildeling. Der er gamle bygninger, der skal nedrives, og hvis ikke de bliver nedrevet, og det bliver de altså ikke gjort i øjeblikket, så kan man ikke få en arealtildeling. Og med tanke på at få tildelt arealtildeling, så skal en person selv indgive en ansøgning, og det er altså ikke uden udfordringer, når der er så få muligheder for arealtildelinger. Hvad vil I gøre ved det? Og i forhold til placering af joller og mindre både, der er det samme problemstilling med, at arealtildelingsansøgninger først skal sendes til Ilulissat, uanset hvor du bor i Nordgrønland. Hvad vil I gøre for at smidiggøre den her proces? Jan Kleismith spurgte, at der er nedrivningsmodne bygninger i byerne, og medmindre de bliver nedrevet, så er der ikke mulighed for flere arealtildelingsmuligheder. Hvad vi gør ved det, altså her i forbindelse med, at man tænker på de ubeboede bygninger. Hvad vil I gøre ved det? Først demokraterne. Ja, det er korrekt, at meget få områder, hvor der kan være mulighed for en arealtildeling, så det er meget begrænset, hvor der kan bebygges nye bygninger. Ja, det er rigtigt, man kan nedrive gamle ubeboede bygninger. Jeg har ikke men flere gange som politiker været på besøg i Upernavik. Den første gang, jeg var der første gang i forbindelse med min første valgkamp, så kunne jeg se, at der var bygninger, hvor der havde været ildebrand, og de var stadig ikke nedrevet, og de vil stadigvæk ikke den dag i dag. Altså det planlægning og fremtidig planlægning, langsigtet planlægning. Vi har en bro, og vi har nogle muligheder her i Ilulissat over for broen, så er der nogle områder, der måske er på den potentielle arealtildelingsmuligheder, og ja, det er nogle af de områder, som jeg meget gerne vil være med til at planlægge, også langsigtet. I forhold til spørgsmålet, hvis man skal komme arealtildelingsproblemer til livs. De, der bor i Upernavik, de skal også have sagsbehandling af arealtildelinger. Vi kan jo se, at når vi er på besøg, at der også er nogle problemer med administrationen. Der er en vej i forhold til Ilulissat, der er en vej ud mod den kommende lufthavn, udvidelse af lufthavnen. Der er der også nogle arealer, der måske er potentielle mulighed for at blive tildelt, eller et andet område over til den anden side. Men det, jeg prøver at komme ind på, det er, at borgerne selv skal kunne se, hvad det er for nogle arealtildelingsudviklingsplanlægninger, der er, sådan at borgerne ikke er i tvivl om, hvor de kan se, og hvor de kan hente, hvad planlægning er i forhold til arealtildelinger. Er det sødt? Er I enige? Der er ikke flere arealtildelingsmuligheder. Jeg kan udmærket godt forstå spørgsmålet. Vi er også nødt til at kigge på os selv i forhold til spørgsmålet. Hvis vi tænker på den tankegang, vi har, hvordan kan det være, at vi altid prøver at finde udfordringer og bremseklodser? Det er som om, vi har taget kurs i, at vi skal bremse hinanden og snuble over hinanden og vores egne hensigter. Jeg har selv været privat erhvervsdrivende. Jeg har også selv forsøgt arealtildelinger. Det er så svært at få svar på de arealtildelinger og forespørgsler hertil.
Da kommunen første gang blev etableret, så var det faktisk målsætningen, at der ikke skal være central administration. Der skal ikke være centralstyring. Er det virkelig blevet realiseret? Derfor er vi nødt til at spørge os selv, hvordan er det lykkes eller ikke lykkes, og hvis det ikke er lykkes, så er vi også nødt til at kigge på, at administrationen også skal spredes ud langs hele kommunen. Det skal ikke være sådan, at en borger, når denne henvender sig, at der skal være udfordringer. Det er samme spørgsmål, er det sødt? Eller Inuit Ataqatigiit? Ja, jeg vil gerne komme ind på kernen i det her spørgsmål. Det der blev spurgt, det var, forespørgsler, det tager alt for lang tid i forhold til arealtildeling og ansøgninger. Det er et kæmpe problem, det kan jeg høre. De forskellige bosteder, ja, der er Ilulissat er centralby, ja, men der er også andre nordlige byer. Alle steder bør være ligesom det samme gælder her. Der skal være straks behandling, og man skal også kunne henvende sig, og ansatte skal også kunne henvende sig borgerne. Der skal være et bedre samarbejde og et mere nærhed. Vi vil gerne komme hinanden ved. Du behøver ikke kun at kunne have en kommunikation telefonisk eller via mails. Der er altså også ansatte i kommunerne, som skal udføre en del af den opgave, at man skal yde en bedre service. Ja, Nalarak spørgsmålet, altså ansøgningerne, for eksempel i arealtildeling, Inuit Ataqatigiit var inde på selve spørgsmålet, at de ansøgninger, de først bliver behandlet i Ilulissat, uanset om du bor uden for Ilulissat eller uden for Ilulissat. Hvad mener I, Nalarak? Det kan ikke være rigtigt, og det er altså ikke alment, at man skal vente 4 år på svar på en ansøgning. Det er korrekt. Der er alt for lang en administrationsproces. Der er nedrivningsmodne bygninger alle vegne. Det skal vi gøre noget ved snarest muligt. Her i Nordgrønland, der er vi nødt til at gøre meget mere og gøre noget her og nu i forhold til centraladministrationen. Altså den centralstyring, der har været i vort land, den er først lige blevet tildelt de forskellige regioner, i de forskellige kommuner. Vi skal være bedre og dygtigere til at kræve, og næste gang vi bliver valgt ind i kommunalbestyrelsen, så er vi nødt til at kigge på, at det er nok nu, at man offrer mennesket. Mennesket skal være i centrum, der skal være nærhed til mennesker. Hvordan vil vi så gøre de her omstruktureringer, og hvordan vil vi gøre det bedre? Hvis man læser kommuneplanen og de midler, der er afsat, så kan man se, at og der er kun 600.000 kroner, der er blevet tildelt kommunen her i Nordgrønland. Det er det samme med alderdomshjemmet, og det er det samme med de nedrivningsmodne boliger. Man bliver ved med at udsætte og finde undskyldning for, at det ikke bliver gennemført, at man så viderefører midler. Det er jo fuldstændig korrekt, det er sandheden. Det kan være, at borgmestrene her, de bliver ved med at gestikulere, at det passer ikke. Det er korrekt, det er virkelig rigtigt. Kommunerne og bygderne, de bliver ved med at blive negligeret, de bliver nemlig misrygtet, der bliver ikke afsat midler nok, og der er også her i Nordgrønland nogle bygder og byer, der meget gerne vil være med i udvikling, og vi skal give mulighed for, at de også får en udvikling, også økonomisk. Ja, vi har det samme spørgsmål til Sumut i forhold til arealtildelinger, som Jan efterlyser. Hvad vil I gøre ved det? Det, der taler, men det er, der er en ansøger, der søger om en arealtildeling. Der er en ventetid på op til 2 år, og i forhold til nu, hvor der er kommet en ny kommune her i Nordgrønland, så er vi nødt til
gøre forvaltningen bedre. Teknisk forvaltning skal udvides. Man kan starte med Ilulissat. Og fra Siumut så vil meget gerne opnå, at man styrker de tekniske områder, teknisk forvaltningen i de forskellige bostyrer, bysteder, regioner, byer, bygder, således at de problemstillinger, der er med, der er mangel på svar, når man henvender sig til teknisk forvaltning, derved kan vi opnå en smidig administration. Altså når vi så vender tilbage til Jens spørgsmål omkring for eksempel en arealtildeling til, hvor man gerne vil placere en jolle, så skal man sende det her til Ilulissat, hvis du bor uden for Ilulissat her i Avannaat Kommune. Så jeg vil gerne gøre det således, at det er jo Upernavic, hvis man har en arealtildelings- og ansøgning, så skal den behandles i Upernavic eller hvad? Altså det er i alle byer, der videreudvikles der i dag. Her i Ilulissat, der er nogle fremskridt, og det skal der også være i resten af byerne her i Nordkommune. Det vil vi arbejde for. Det skal være således, at den, der henvender sig fra Upernavic, skal sagsbehandling også foregå i Upernavic. Ja, tak. Den næste spørger fra salen er Abel Carlsen. Det er i forhold til hellefiskekvoter. Der er et spørgsmål omkring ansvaret for kvoter, hellefiskekvoter. Ja, som det er bekendt, så der i 2008, så blev vi til storkommuner, og så skulle vi overtage de ansvarsområder, der findes og forfindes. Og nu her i forbindelse med storkommunerne, så er der i forbindelse med hellefiskekvoter er blot en pulje, det skal ændres sådan, at kommunen tager mere ansvar i forhold til kvotetildeling til jollefiskere. Det skal være mere struktureret, også med tanke på, at man skal medtage i overvejelserne, at der med fiskerikontrol med mere Ilulissat, Uummannaq-området, Upernavic-området, og hvis muligt også Qaanaaq, de skal alle have en fiskerikontrollør, hvis det kan lade sig gøre. Vi er også brugere. Vi har nogle meget vanskelige forhold, for det er ikke en eneste gang, hvor vi har fået besøg fra fiskerikontrol. Spørgsmålet var klart og tydeligt. Skal kommunerne overtage fiskerikontrolinstansen? Tildelingen af jollefiskeri, som et udtryk på dansk olympisk fiskeri. Det er slet ikke sundt for fiskerne. Kvotetildeling skal kunne gives til de små jollefiskere, således at de ubekymret kan fiske året rundt. Hvad kan I gøre for at med hensyn til ansvarspådragelsen, med hensyn til kvotetildeling fra kommunens side? Det vil vi gerne samarbejde om. Vi vil også gerne arbejde med på at med hensyn til at uddele kvoter. Spørgsmålet er todelt. Først
at det er Inatsisartuts ansvar. Og her vil jeg svare således, at vi skal afskaffe, at fiskeriet er nødt til at stoppe på grund af opbrugte kvoter, og det skal være vedvarende fiskeri. Og med hensyn til, skal man give kvoter på en 4-årsperiode af gangen. Det er sådan, at hvis en fisker får kvotetildeling på en 4-årsperiode, så kan det bedre, så får de bedre muligheder og få udvidede muligheder, så de ikke behøver at kunne tænke på i morgen. Så får de mulighed for at planlægge banklån og andet, og så de kan også fiske mere i en periode og fiske mindre i en periode, hvis de og med hensyn til tilsyn, fiskeritilsyn, kommunen skal være med til at samarbejde om at føre tilsyn med fiskeriet. Du svarede det andet spørgsmål, Simut, hvordan vil I gøre, eller hvordan vil I gøre, være med til at løse problemet. Kvotetildeling, det er et stort emne, og man kan selvfølgelig gøre alle glade, og hvis vi skal opnå det bedste for alle, så er det vigtigt, at brugerne, det vil sige foreningerne, at man har en tæt dialog med dem, og det er vigtigt at forhøre os om foreningerne og med hensyn til kvotetildeling. Vi skal forhøre os vi kan ikke lege som eksperter, vi er folkevalgte og lave afgørelser fra oven. Og med hensyn til fiskeritilsyn, man har samlet nogle få fiskeritilsynsmedarbejdere her i Ilulissat, som skal holde om et stort område. Der er selvfølgelig grænser for, hvor meget de kan føre tilsyn med, så derfor er det vigtigt, at påpege og sige, at til de øvrige myndigheder, at hvis I gerne vil have ført tilsyn på et kæmpe stort område, så skal I også give flere midler. Jeg er fiskeri her i kommunen. Hvordan skal vi beholde fiskeri? Med hensyn til det andet spørgsmål, det var en todelt spørgsmål med hensyn til kvotetildeling. Det var det ene spørgsmål. Den opgave, den ligger hos Naalakkersuisut, og spørgsmålet er så, skal vi så påtage det ansvar i kommunen? Skal I påtage ansvar? Det er det, vi gerne vil samarbejde om, og fiskeriloven er stadig i gang med at blive udarbejdet, og det skal vi også samarbejdes om, og det er det vigtigt. Vi synes, det er vigtigt fra Inuit Ataqatigiit, og er interesseret i den store fiskerilov, der er i gang at bliver udarbejdet. Og hvis fiskeritilsynet er et problem, så er det vigtigt, at man snakker om det. Det er beklageligt, at fiskerne giver udtryk for det. Hvem er brugt? Det er fiskerne, der bruger. Det vil gerne blive holdt tilsyn med, og det er vigtigt, at der for løften opgave Siumut med hensyn til fiskeritilsynet. Hvordan vil I gerne løse problemstillingen? Fiskeritilsyn, det ligger under selvstyret, men som jeg kan høre, så er det et problem, således at for eksempel hele fiskeri, det er et stort erhverv
Norden, som så derfor skal vi have mulighed for at give lyd for os og samarbejde om det. Og hvis der er mangel på tilsynsfører, så vil vi også selvfølgelig gerne være med til at samarbejde om det. Og med hensyn til kvotetildeling og ansvarsbelastelse til kommunen. Hvad mener I om det? Det er rigtigt, at hele fiskeriet er et stort erhverv i vores kommune og helt nødvendigt. Og vores fiskere har stor viden om, og de skal kunne være med til at arbejde med. Vi skal ikke bare være afhængige af jurister og andet. Ud fra fiskerne, de kender deres arbejdsområde, og de er derude hele året rundt. Og når man kigger på kvotetildelingen, der har man givet kvotetildeling mod 3.800 tons. Og det vil gerne fiske, og det har udnyttet det, og nu den bliver opbrugt, og nu de kommende kommunalbestyrelse skal være bedre til at det er jo det vigtigste erhverv i vores kommune. Hvis der skal ikke komme nogen udefra og se, hvad vi skal gøre, og hvordan det ledes. Vi skal samarbejde, men arbejder ikke nok tæt med fiskerne, som har kendskab til området. Og vi skal fra kommunens side have mulighed for at se noget, og vi kan påtage os ansvar. Og Filippinerne skal spørge om kommunens institutioner. Jeg arbejder i dagcentre for ældre og andre, der har behov for det. Jeg vil gerne arbejde i alle ugens dage, men på grund af mug på arbejdspladsen, der har desværre medført, at jeg har hovedpine og kløen og allergiproblemer, og i løbet af dagen der arbejder vi 8 timer ad gangen, og når der ikke har været udluftning nok, så er det for lang tid. Så jeg vil gerne spørge om, hvor hurtigt kan I hjælpe os med hensyn til vores problemstilling. Et klart spørgsmål. Og jeg vil gerne bede jer om at svare kort og klart, fordi vi har ikke så meget tid tilbage. Der er et problem med hensyn til skimmelsvamp i dagcentret for ældre. Hvordan vil I løse problemstillingen i Inuit Ataqatigiit? Tak for spørgsmålet. Jeg vil gerne svare det kort. Vi har et ansvar, hvis det er kommunens bygning, og jeg er ikke i tvivl om, at kommunen allerede havde hørt om problemstillingen, hvis sjælområdet for eksempel. Jeg er slet ikke i tvivl om, at de måske havde hørt den problemstilling. Der er et lov, som vi skal følge. Hvis der er skimmelsvamp i en bygning, og hvis der er mistanke om skimmelsvamp, så skal man selvfølgelig undersøge det. Og hvis vi bliver valgt ind i den kommunalbestyrelse, så skal vi selvfølgelig samles om det.
Jeg ved ikke, hvordan sagsbehandlingen har været, så det skal man undersøge nøje. Så skal jeg besvare spørgsmålet, når det er nej. Er der et problem om skimmelsvamp i dagcentret? Hvordan er det, man skal løse problemet? Vi skal bekæmpe skimmelsvamp, uanset hvor det opstår. Det er også vigtigt i kommunens institutioner. Se, at det skal være en prioritering for det med menneskets sundhed i centrum, og det skal prioriteres, fordi det handler om sundhed. Et menneske, en borger, skal ikke blive syg af at komme på arbejde. Således kan jeg svare det kort. Nallerak, hvordan vil I gerne... Nu har vi hørt de to andre partiers forslag. Når man kigger på Grønland, at når der er en skimmelsvamp, når der er mistanke om skimmelsvamp i Inatsisartuts boliger, så handler man med det samme, uden at undersøge det. Så derfor er det vigtigt at få løst problemstillinger med hensyn til skimmelsvamp, at når der er mistanke om skimmelsvamp, så skal man løse det hurtigst muligt. Lad os. Og det skal også være bedre byggerier i Grønland, der er tilpasset Grønland med hensyn til bekæmpelse og forebyggelse af skimmelsvamp. Og når vi har et krav om, at borgerne skal have et sundt liv, så skal vi ikke kun skal man ikke kun give mulighed for dem, der har råd til at få den problemstilling. Så man skal løse problemstillingen uden at undersøge det først. Det er så et problem med det samme. Jeg mener, at det er ikke sundt, at der er en bygning, som de ældre kommer hen til dagligt. Det er rigtigt, at jeg har selv boet i en bolig med skimmelsvamp sammen med børnebørn og oplevet, hvor usundt det er. Men vi ved alle sammen, at sundhed er det vigtigste i vores liv. Et usund person viser, at der er noget galt med systemet. Hvis vi skal bekæmpe skimmelsvamp, så skal vi give tilskud og give flere midler til området. Selvfølgelig kan det medføre det flere omkostninger, og så vi skal selvfølgelig kigge på problemets grundlag, og det er bygget, og at vi skal bygge bedre bygninger, der forebygger skimmelsvamp, og det skal slet ikke være et spørgsmål mellem partierne, fordi sundhed for borgerne er det vigtigste. Demokratisk. Hvordan vil de gerne løse problemet med problemstillingen af skimmelsvamp? Her, uanset hvem vi er nødt til at prioritere menneskets sundhed. Jeg har selv arbejdet i Mathias Stock-skolen i flere år, som er skimmelsvamp, og jeg kan virkelig forstå jeres det jeg oplever, og det vigtigste er at handle hurtigst muligt, således på den måde, at det ikke medfører sygdommen senere i livet. Vi alle sammen her, der stiller os til samarbejde og Siumut. I er det sidste, det skal besvare et spørgsmål. Hvordan skal man løse problemstillingen med hensyn til skimmelsvamp? Tak for spørgsmålsstilleren. Det er meget forståeligt. Med hensyn til det sted,
som hun snakkede om, en dagcenter for ældre, det er et stort problem. Og alle partier i Grønland er enige om at bekæmpe det og snakke om det, og der er vilje til samarbejde, og det skal vi være sammen om for at løse den store problemstilling. Tiden er gået hurtigt, og alle partierne får en afslutning på 1 minut. Det første er Naleraq, minuten er start. Vi vil gerne sige tak til alle de spørgsmål fra vælgerne fra Naleraqs side, og det tager vi også med og skriver ned, og vi behandler dem selvfølgelig, og med hensyn til ydre stederne. Det skal ikke være sådan, at det vil vi gerne være med til at udvikle området. Så derfor er det vigtigt, at kommunen yder en bedre service for alle, og ikke mindst de nordligste steder, hvor der er store mulighed for fiskeri, og det skal man samarbejde bedre om, og der skal være bedre muligheder for at give tilskud. Vi har et stort ansvar. Det næste er demokratiet. Det er jeres minut, der er startet nu. Vi vil gerne vise det til op på vegne af demokratiet, fordi vi mener, at Avanat Kommuner er blevet lidt for meget rød, og vi skal være bedre til at udnytte ressourcerne i vores samfund og i vores kommune, og give dem friere muligheder og bedre muligheder, således at vi får skabt bedre muligheder, hvor udviklingen har været farveløs, og fra den 6. april, der vil vi give fra demokratisk mulighed for at en bedre nuanceret mulighed. Vi siger tak til demokratiet, at det er værsgo. Vi lever i et skønt land og med skøn natur, og den mening er i centrum, og at det sødt, som at associeret er med til at lave ændringer i samfundet, og vi arbejder selvfølgelig fra og vi gerne være med til at udvikle og etablere et trygt samfund, og vi stiller op på vegne af det, vi unge, dem med store erfaringer, og som den daværende formand for det sociale. Det skal ikke være sådan, at hvis bare fordi man bliver politik, så bliver man nej, det skal ikke være sådan. Man skal servicere og og nu er det Siumuts, jeres minut, jeg startede nu. Da vi blev medlemmer i Avanat kommunalbestyrelse, der har været Siumut i spidsen, at dog har vi rakt hånd til alle partier med en sådan samarbejde. Så derfor, når vi er nået frem til budgetarbejdet til det næste år, så indbyder vi samarbejde, og det bliver godkendt af alle partier, og det er samarbejdet. Det er uanset om man er rød eller blå. Vi rækker altid hånden ud til alle partier, således at de har mulighed for at samarbejde. Sådan er samarbejde.
næste er Nunattaqitornai. Værsgo. Det er første gang, at Nunattaqitornai stiller op til kommunevalget, og vil være med til at være mere ansvarlig med hensyn til vores ressourcer og beskytte de ydre distrikterne. Så derfor mener vi, at den udvikling skal udbedes til dem, der er sakket bagud, således at alle har lige muligheder. Vi har 23 bygder, og vi skal fra Nunattaqitornai arbejde hårdt for, at alle får lige muligheder, og vi synes, det er vigtigt at passe på vores hav og vores fiskeriområder. Vi har mange planer, som I kan se i vores pjece. Tak. Og Inuit Ataqatigiit, jeres minut, jeg starter. Først vil jeg gerne sige tak til de tilkommende. Det er meget klædeligt. Vi stiller os på vegne af Inuit Ataqatigiit i kommunevalget, og for at gøre vores kommune til et bedre sted. Og det er der behov for os. Serviceringen af borgerne, uanset om det er børn, voksne, ældre eller handicappede, så skal serviceringen være trygt fra socialområdets side. Det er det vigtigste. Og ikke mindst bedre vilkår for personalet og medarbejderne i socialområdet. Vi i Inuit Ataqatigiit er til at samarbejde om det og god valg den 6. april. Den minut er gået. Således er vi færdige med vælgermødet i Ilulissat Sermersooq. Vi skal til at afslutte vores udsendelse. Husk, at der også er udsendelse i morgen fra 7:30 her. Og man kan også komme hertil og stille spørgsmål til partierne. Og tak til seerne og god aften.